fordi at du så med, nu vi viste alle vores fine ytterjakker. Har du lyst til at se mere på plakkerne, så skriv Stilig 11 i kommentarfeltet under, så sender vi en besked hjem til din messenger, og så kan du åbne op på linken, og så kan du se alle de fine plakkene, vi har vist dig. Skriv altså Stilig mellemrum 11, så får du den beskeden hjem, og så kan du sidde og kuse dig med og se mere på vores fine ytterjakker. Hej det bra!